Vores FlexiCam er jo designet så enkelt, elegant og strømlignet som overhovedet muligt, og så nemt at betjene. Derfor er det udstyret med kun en enkelt knap. Og nu vil jeg lige ganske kort gennemgå, hvordan man bruger og betjener den ene knap. For at tænde FlexiCam, så holdes knappen inde, indtil den vibrerer og lyser konstant blåt. Sådan. Nu er FlexiCamet tændt og aktiveret og klar til at bruge. Når du har FlexiCamet monteret på et magnethalskæden, eller på klipsen, eller på en anden mount, og du gerne vil aktivere video, så trykker du en enkelt gang på knappen, hvorefter FlexiCam vibrerer en gang og vil begynde at lyse. Lige nu så optager FlexiCam. Hvis du skal stoppe din video igen, så trykker du en enkelt gang igen. FlexiCam er nu stoppet med at optage video, og er tilbage til lys konstant blå, det vil sige, at den er på standby. Hvis du gerne vil aktivere forbindelsesmode, så du kan forbinde den op med appen, så trykker du gentagne gange på den enkelte knap, cirka 4 gange, indtil FlexiCam vibrerer, og lampen blinker. Sådan der. Nu er den i forbindelsesmode, og vil altså kunne parres op med din app. Sådan der. Hvis du skal slukke FlexiCamet igen, så holder du den bare knappen inde, indtil den vibrerer og ikke lyser i indikationslampen. Sådan der.